Hej og velkommen til. Nu kan det være, at du sidder derhjemme og tænker, hvilken ny teknologi skal elektronister måtte snakke om i dag? Og her bliver jeg desværre nødt til at skuffe dig. I dag så skal vi nemlig i gemmeren. Vi skal i det nostalgiske hjørne. Vi skal kigge på nogle af de ting, som vi mener fortjener en ny storhedstid. Den første ting, vi skal kigge på i dag, har været med til at definere min barndom. Og så er det lagt grundlaget for det hurtigst voksende spil nogensinde. Introducing Game Boy. It's portable, it's in stereo, and its games are interchangeable. Vi taler naturligvis om Game Boy'en, som i 90'erne tog verden med storm som en af de allerførste portable spilkonsoller. Vi har fået fingrene i nok et af de vigtigste spil for Game Boy'en, nemlig Pokémon, som også har været med til at skabe den her enorme hype for den nye Pokémon Go, som nu er blevet downloadet mere end 500 millioner gange. Game Boy'en kan du kun købe brugt, og vi har fået fingrene i den her Game Boy Color, samt et Pokémon-spil for 600 kroner. Det næste, vi skal kigge på, har været op at vende de seneste par år, og med god grund. Vi skal nemlig kigge på LP-afspilleren. Nu til dag streamer vi stort set al vores musik via vores smartphone, hvilket naturligvis også har sin fordel, især hvis du er på farten. Vi mener dog, at LP'en har en naturlig charme og stil, som gør, at den passer ind i stort set hvilket som helst hjem. Noget af det bedste ved at have en LP-afspiller er at gå på opdagelse i nogle af de uendelig mange LP'er, der er derude. Og hvad enten du er til jazz, rock eller klassisk musik, så er der rigtig mange plader derude, du kan få for stort set ingen penge. Vi har fundet et sæt derude med en brugt LP-afspiller og 50 LP-plader for kun 1000 kroner. Så du kan altså relativt billigt komme i gang med din første LP-samling. Den sidste ting, vi har på programmet i dag, er vi også sikre på, har masser af fans siddende derude bag skærmen. This is DVD. And this is what happens when you watch DVD. DVD'en var revolutionerende for sin tid, men nu til dag så kan vi jo streame alle vores film og serier. Med den nye NA så kommer vi stadig ud for tilfælde, hvor vi ikke har adgang til internettet, og derfor kan det altså være meget rart med en lille backup-plan. Vi har fundet et smart, gratis program, som hedder Handbrake, som gør det muligt at overføre alle dine DVD'er til din computer. Det vil sige, at næste gang du skal i sommerhus eller måske på bilferie, og du ikke har adgang til internettet, så kan du altså stadig have alle dine yndlingsklassikere med på rejsen. Vi har fundet en samling med over 30 gamle klassikere for kun 250 kroner. Det er altså under 10 kroner stykket. Det var alt, hvad vi havde til jer i dag. Husk, du kan gå ind på elektronista.dk, hvor vi har langt flere nyheder og artikler omkring teknologi. Og hvis du efter den her video stadig føler dig i det nostalgiske hjørne, så synes vi, du skal gå ind på DBA-guiden, hvor der er langt flere tips og tricks at hente. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej.